Hey, yes, that's me. Første spørgsmål er fra Fie. Hvem er den bedste, bedste veninde inde på min stopplanet? Det er dig. Og min bedste veninde i virkeligheden også Simone Sias. Hvad synes du om mig? Du er en rigtig dejlig pige. Hvad kan du lide at lave? Spise kage. Nynne, hvad synes du om mig? Jeg synes, du er en rigtig dejlig pige. En rigtig god veninde. Hvad er dit forhold til pølser, dem man spiser? Meget godt. Og så er jeg for 100. Hvor pæn er jeg fra 1 til 190? Hvad betyder jeg for dig? Du betyder rigtig meget for mig. Du er en af mine bedste venner. Er jeg pæn, smuk, grim, dum eller fantastisk? Du er pæn, smuk. Fantastisk. Sara, hvad kan du bedst lide, langt eller kort hår? Det er lidt forskelligt. Hvor sød er jeg fra 1 til 100? 100. Du har set en lidt ude. Hvem er dine BFF'er? Christine. Og dig og mine. Det var klart.